Mens der er, det er fandme rart. Jamen, jeg tror, at man skal også bare lige vide, hvornår man skal sige, hey, vi starter nu, kom med at tænde dig. Det er bare sådan en vigtig ting. Det er jo ikke altid med, som dig, Ronny. Ej, ja. Det gælder Tinder. What? Ronny, han bruger Tinder til at finde barnepiger. Det er faktisk bare sjovt. Lav et job for skrivelsen. Ej, ja. Det bliver nødt til at gøre. Leder efter en til mine unger. Leder efter en barnepige til mine unger, så jeg kan sidde og spille mere PlayStation. Ja. Kan nok betale godt. Jeg kan betale i pik eller kontanter. Fuck, det kunne være. Fuck, det kunne være sjovt at skrive. Og du vælger selv. Og Ronny han overvejer det, jeg kan allerede mærke det. Jamen, det kunne bare være sjovt. Det kunne virkelig være sjovt. Prøv at lave et opslag med dig, Ronny. Okay. Ej, prøv at det pludselig, jeg laver bare en profil for dig. Ja, det gør du vel. Det er faktisk overrasket, at du har det. Hvad så har du en bil? Åh, det kan du hurtigt få. Nej, gør det ikke igen, Conne. Gør det ikke igen. Vi har det med at sælge hinandens biler her, det skal du ikke tage dig af. Som ikke ejer nogen biler. Så, jeg håber ikke, du nogensinde udgiver dine personlige oplysninger til Conne, fordi det kommer du til at fortryde. For en big window. Eller hvad? Ja. Ud for en bordpuppebord. Yes. Der var en. Var der en mere, eller hvad? Okay. Fuck. Hun har en skarp vink. Munchie kommer ind nu. Ja, Munchie ind. Hvorfra? Ping. På siden. Øst. Munchie er inde på site. Ja, kommer ind til øst. Der er to øst. Ja, jeg satte os. Kom så, Bolt. Du er alene, Mathias. Clutch eller kick? Klik og clutch. Et eller andet. Jeg løb bare. Kom nu, giv den til fire steder, som du ikke kan bruge til noget. Ja, jeg har allerede brugt den. Nej, lad os ikke. Ja, Mathias. Han har bumpen. Stik af. Men de har ikke bumpen, Bolt. Husk det. Det glemte han lige. All friendlies were eliminated. Hvorfor er de altid med igen til det skide vindue, mand? Det gør jeg heller ikke. Jeg gør det heller ikke. Hun havde bare en syg vinkel. Så jeg kunne ikke se hende. Før hun så mig. Mm-hmm. Prøver vi bare lige noget Asian sensation her. Skal vi ikke bare sætte os med et skjold derude så? Og har vi jæger, ja. Jeg kan bare tage mål siden. Sidde foran big window, og så sidde med. Så tager jeg fandme en eller mand. Får jeg fandme også skjold, så er fandme skjold. Så skal de kraftedme bare. De har target bandet mirror. Good. Ja. Dem alle. Altså to vil nok være fordel, ikke? Ja, foretræk. Protect the bombs. Åh, ja. Conne, laver du rækken hen nedenunder her? På gulvet? Ja, på vejen. Har du line of sight henover, Philip? Jeg har allerede line of sight henover. Nej, altså C4. Ja. Så Mathias vil lige skyde op her. Åh, men Ronny sidder her. Okay, sidder her. Lige meget. Så du vil ikke have, at der bliver preppet, når det bare er mig, der sidder her? Lukker jeg lige den bagerste altså her. Hvem, har du LM på white? Sidder der igen på vinduet, pas på. Han sidder der igen, Philip. Ja. Kommer ind i bedroom nu.
Eller ramt hårdt. Okay. Der er ikke eller Sofia. Men det ved jeg sidder her. Hvor? Jeg kører en switch lige før. Jeg sidder ude på sydvinduet. Går på bord. Reload! Jeg kan ikke lave jump out. Jeg har prefabbet vinduet nedenunder. Jeg ser. Om jeg tør at hoppe ud. Vi har skudt Sofia ind nu. Højre side af vinduet. Bjerne skjold ud til ærdigt. Bedroom. Og der er der endnu. Jeg er stået. Vinduet er ærdigt, jeg lige ved at blive skudt op lige nu. Der løber nogen om på taget, kan jeg høre. Og der står nogen i bedroom. Ja, den anden bedroom. Big window stadigvæk en tag. One up, four remaining. Okay, fucking pre-fire mig. Fucking heldig. Hvor er det? Det er bedroom. Ude. Bedroom. Syd. Ja, bare lad kunden kravle ind. Står det var, udenfor. Jeg tror, det var en black. Jeg tror, det var en nej, black. Nej, det var en thermite. Thermite. Ah, okay. Så lige en af jer, luk lige vinduet igen. Så er på taget, er nede under, eller hvad? Nå, nede under. Warrington er en psykopat, mand. Op 4 eliminated. Mission successful. Goddag. Oh, jeg var lige helt på ham. Det eneste fik du ham. Åh, jeg fik en assist også. Sådan. Skal vi lave den? Skal vi lave den, hvor vi sidder med skjold ude og så åbner op ind til mellemgang? Det er freezer. Ja. Eller hvad? Ja, så skal jeg skal bruge to jæger ude på construction derude. Ja, så får du også lige en Melusi. Eller to. Massi. Du tror faktisk, jeg giver dig to. Okay. Jeg prøver at holde dem fra, hvad der hedder inden for det der rum, hvor vi laver... Ja. Så de kan hoppe på den, og så komme frem af. Så vi kan få et kills. Sætter jeg nemlig lige to herude, og så sætter jeg. Vil vi have åbnet ind til fryser? Nej, bare luk. Nej, bare luk. Luk den af. Så tager du hatchen ovenpå? Ja, godt. Ikke luk det, Mathias. Nå. Jeg har ikke været lukket noget lige nu. Nå, det er ikke så kan jeg ikke holde det derude. 5 seconds left. Bomb located by op 4. Jammer activated. Deploying ADS. Mobile cover activated! Woo! Oh yes. Philip, har du Banshee på, hvad den hedder, rear stairs? Ja. Okay. Den er top rear stairs. Der er Philip, jeg ved hvor den er. Philip, der bliver smadret vinduet op i, op top nu. Står der selv. Er ikke noget bevægelse på construction. Nej. On our main. Ved laundry. Ja. Der er nogen, der kigger på... Bryser måske. Jeg gør ikke lige nu. Jeg begynder at bevæge mig nedad. Skal vi bytte Mathias? Så jeg tager lang vinkel. Nej, det er okay, nej, det er fint. Jeg bevæger mig mod kitchen. Bottom laundry, helt sæt. Der lød til en, der var i fryser nu. Ja. Ja, laundry er der. Ja, bandet fryser. Bandet. To laundry. Shit, man, han ramte godt. Freezer, døren er lige blevet åbnet. Jeg har pillers, hvis der kommer nogen ordentligt. Der kommer freezer. Ja, pillers kommer bag dig. Bandet går ind i construction. Ronny bag dig, Ronny bag dig. Ronny, han er bag dig. Construction, Ronny. Ah, fuck, han kan...
located. Disable it. Yeah. Op 4, last operator standing. One friendly operator remaining. Laundry. Nice. Godt, Ronny. Så er spillet. Friendly destroy the diffuser. Mission successful. Gammel far, gammel far. Fandme godt, du lige dækker mig der, men jeg tænkte bare, fuck det, jeg stikker den. Dækker dig? Jeg dækker dig sgu ikke. Det gjorde det. Nej, jeg gjorde, jeg var ikke at komme ind i endnu. Jeg var på vej hen. Men vi traded? Traded? Det er vigtigt. Altså, det, inden jeg får fyret gang i det der gangstativ der. Det. det gode gamle gangstativ. Ja, skal jeg køre hard breach? Ja, og så kører jeg også en hard breach over mig selv. Ja. Dansk har spillet. Får du din runde af, Philips, de er ovenpå? Så skal ja, så... skyde dem. Smule, kan du åbne udefra inde ved study room eller under bedroom. Det bliver bare lige tåren til starten, fordi det sådan kommer nu. Drone has located a bomb. Typisk. Den er så hold jeg væk fra hende. Langt væk. Altså. Jeg går for big window. Find en anden map at spille på. 10 seconds before insertion. Kontroversielt. 5 seconds before insertion. Han åbnede bare et... Han åbnede hullet, og så... Okay, det er kontroversielt. Jeg lover... Nu lige op og hoppe over. Han er så ikke op. Besønderne, det han gør. Ja. Må bare komme med en bold, hvis det er... Jamen, du bare sådan her. Ja, fordi ja, ja. Lidt længere inde end træerne. Small tower er puls over. Reloading. Du kan bare stå udenfor nærmest og skyde. Du kan bare skyde en ass charge op, hvis det er. Ej, han har fjernet dem, han har fjernet dem. Den er væk, Philip. Fedt. Okay, fuck det. Ned fra, Philip. Ja. Blå op. Why? Okay, han one friendly operator remaining. Bevæger sig over den her klub. Skud. En af dem. Har landet med 8, Ronny. Ja, men ikke. Fuck mig. Wow, han var nede. Ah. Been eliminated. Jeg troede... Ja, jeg troede lige, jeg kunne få en... Ja, okay, så tag mig da. Goddag. Hvis det var med vilje, de gjorde det der, at de baitede mig, at han skød op fra, så der var det rimelig fragt. Laundry push? Ja, hvad tænker du? Laundry push. Så der main stats, du ved. Jamen, de kører med bandits, så... Det er lidt lige meget, hvis... Hvad er planen? Jo. Jo, vi køber laundry. Frag heavy operators. Jeg skal bare have skyde med. Tænder du kan skyde med? Jeg glemmer hele tiden, at Ace har fået taget sine smokes. Nej, og Phil, kan du ikke give Conne bomben? Jo, jeg skal nok give Conne bomben, så Conne også har noget at lave. Your drone has located a bomb. Nå, skal vi altså spawne over ved street eller hvad? Og så push hårdt ned? Ja. Yeah. Tænker
Jeg har en kæf og en mute. Så kan nok. Ja. Ja, det er lige meget. Vi skal bare... Ja, jeg har lige en drone i garage. Så det er Ellen. Ellen, hun sidder lige her ved punkt 4. 5 seconds to go. Op for den shotgun så. You've located a bomb. Make your way. Der var ikke nogen i garage. Garage er fri. The diffuser is no longer in your possession. Ja, ja. The diffuser is now secure. Jeg er jænger. Ja. Reloading. Jeg har langt vinkel ind mod. Bold pusher frem. Så. Plantes. Ja. Plant. Jeg dækker opad. Der er to nomad. Der er to nomad. Der er tre mod nomad, så op. Run in. Ja, jamen det ved jeg godt. Der er en ind. Sjov nu. Hvad er der, Philip? Connector. Connector er en mute. Position. Reloading. En mere position. Ja da! Godt. Og spillet. Mulle? Vi mistede Mulle. Okay. That's toxic. Okay. Ja. Yeah. Okay. Protect the code. Ja. Nå, men vi andre benefittede også fra det, kan man sige, der var bare fordel ved det hele. Nå. Nå, vi prøver det samme igen, det kan jo være, det kan lade sig gøre. Ej, not. En gang til. Bro, det kommer bare til at være Filler og Capcans og Legion og... Ej, jeg tænker, at Construction Push måske kunne være fint. Ja, ja. Hvad tager du, Mulle? Philip? Nå. Okay. Nå, okay. Åh, du nåede det. Du er Lion. Oh, det er også det stopper rate at have, man. Jo, så kan vi lige pludselig, så skal de stå stille derinde. De små røvhuller. Jamen, inden det er en video, så får han bare lov til at løbe. Der tog vi dem på sengen, drenge. Det gjorde vi godt nok. Ja. Mac the man! Det er faktisk en af de ting, jeg sådan har lidt overvejet med, som de var ude at sige til... det var invitational, det der med, at operator, altså attacker skal have lov til at altså skifte operators, inden de går i gang med runden. Altså at alle har en bund og grund et sixpack. Altså kun én, der må skifte. Nej, alle har et sixpack. Så gælder det bare, for at tage de der droner så hurtigt som muligt. Så der er ikke noget, ja. Det er man bare kører, når så ser okay, ja, de spiller med... Jeg har en Legion nu. Ja, men det er bare, hvis de... Og de har Ella! Men hvis de for eksempel ikke spiller med... Hvis de ikke spiller med Bandit, eller hvis de ikke spiller med et eller andet, altså... Så er det bare... Så du kan lade være med at have en Kali, eller du kan lade være med at tage en Twitch, eller... Altså... Men det er jo bare en kæmpe fordel i forhold til Defense. Ja, men Defense er også dem, der vinder mest, jo. Er det statistikker, du har det på, Philip, eller...? Ja. Okay, jeg skal bare lige høre. Det er det faktisk. Ingen lyv. Om du har statistik. Nej, det er ikke lyv, sagde jeg til dig. Nej, jeg skal bare videre med statistikkerne, de taler sandt. De taler altid sandt. Pusher vi over for jer. Så kommer jeg nu. Ej, jeg tror det bliver slow push. Bare lige 10, når jeg kan komme ind. Er en drone til venstre? Ja, jeg skal nok gøre. Er der nogen til venstre? Ah, ja, der er helt lukket, men der er mute på, så vi kan ikke... Okay, hun ligger lige under hjørnet til venstre, men hun ligger inde. Og der er et hul lige her. Legion også. Legion pusher frem. Drop det. Legion står her. Gå bunt med os også. Ja. Løb, dreng. Jeg sagde løb. Løb, de hun kommer, hun kommer. Eller pusher. Der kommer en til at kæppe for. Kæppe pusher. Fuck, den rammer langt, mand. One friendly operator. Hvor står løb du ikke bare? I døren? Ja. Prøv at se, hvor vi pinger. Og den der er en mere. Ja, mute står længere ned. Okay, rolig, du har to minutter dig. Bare tag dem over. Okay, en bold til 4, det der. Det var bare, jeg skal sige, det var bold at jitter den der. Fuck off, mand. Switcheroo.
Mute er omkring pillars. Ish. Han løber. Det er du kommer nu. En piller, jeg har en sæt for dig. You located a bomb. Nice. Ah, man. Kan ikke gøre noget der. Du kan skyde dem? Eller skulle jeg bare... Du kan være lidt bedre. Det er også modigt, du vælger at ligge sådan der kravle. Du ved godt, ja, ja, hvor meget det larmer, når du kravler, ikke? Ja, ja, det er det. Jeg vil bare have peaked ind til højre derinde for at se, om det er mig. Men, ja. Altså, jeg har hæsse, husse, hæsse. Det var en klam vinkel, eller hun har lavet. Mm-hmm. Du fik i hvert fald røv, hvor, kan man sige. Ah, det gjorde jeg. Hvor du lavede det der lille hul inde ved... hvor vi plejer at have mirror-vindet udstående. Jamen, hun har bare lavet et lille hul, så der, lige det man peaker rundt, så er det reinforced. Så man tænker ikke over det, og så du ved, helt nede ved fodhøjde, der har hun sat et hul. Hun ligger, hvor hun kan ligge og kigge på døren. Så sekundet du kigger i døren, så kigger du langt. Så kan hun se dine fødder, og ja, så er det bare shotgun. Og jeg kigger over langt, fordi at der er både pillers ja, og blue og så videre. Så, ja. Jamen det jeg skal jo have et skud, så er jeg jo downet nærmest, ikke? Så. Ja, jeg er ombrug igen nu, ikke? Det var ikke. Ja, det er det. Jeg løber ikke derop igen, for de er ovenpå. Havde de godt nok styr på. Hvad går vi attic? Jeg går big window. Jeg tror, jeg går kids window. Bare lige være klar. Poulsen var i small tower før. Skal man have nyt den her gang? Jeg tror faktisk, det var det var Pals, der var derovre. Pals. Det her? Jeg ved ikke, om du kender ham, Mathias. Your mission is to locate and defuse a bomb. Kontroversielt. Det er ikke Mirror setup, vel, så... Mirror er banner. Nej, Mirror er banner. Det er bare lidt noget liv. Vil du med, okay. Mathias? Mathias, tak. Og du er helt over. Ja, du er. Ja, det var med, jeg skulle bare have til åben. Forstået. Okay. Oh my... Fuck, jeg hader animation. Okay, Castle er... Tøst. Ja. Castle er fucking lav inde i attic. Han er 10 HP eller sådan noget. Kan du spørge ned under, ikke? Eller? Jeg har en orb over mig. Har du ingen til at forstå dig? Mads, hvor døde du fra? Ej! Hvorfra? Nu er jeg ikke. Ja. Stadigvæk. Hvorfra? Nedfra. Ej, men han vidste, jeg var der, så... Han var i meeting. Eller Mathias, bare lige hold igen, Mathias. Jeg kommer over til dig. Pulse render rundt dernede, Conne. Bare lige på jer. One friendly operator remaining. Ja. Pulse. Yep. Du ser, hvor han var, Mathias. Meeting. Så var han nede meeting eller andet. Nå, jeg vil sige, jeg var til venstre. Jamen, han er der ikke... altså, du ved ikke, du kan ikke regne med, hvor han er. Vi er ingen, der ved præcis. Og han ved, hvor du er lige om lidt. Du kan høre ham. Han er lige der i hjørnet. Er der åben i attic? Nej. Ikke. Go wide. Årh, der var en kæft! Fuck, I hører med røven til gengæld, drenge. Jeg tror, der er blevet sagt pause nedenunder, sådan... 6 gange. Jamen, ja. Og I bliver ved med at spørge. Ja, ja. For men det er bare en lortet situation, fordi det er en mod en mod pulse. Altså, ja. Det er bare lort. Ja, ja. Det er bare... I blev bare ved med at spørge, og jeg tænkte, altså... Det er blevet sagt. Det ved jeg, men nu er Mathias, han lige var blevet dræbt af ham, hvad? Jeg kunne se, hvor han sad her sidst. Vi kan lade ned nu.
Ikke rigtigt. Det kan være, at de forventer, vi er ovenpå, så går vi nedenunder, eller hvad? Det er helt omvendt, så de tror, vi er ovenpå, men vi er nedenunder. Secure the bombs. Location compromised. Plan accordingly. Big move. Skal vi have bord for, hvor er vinduet åbent? Ej. Det havde vi før. 10 seconds to insertion. Det er kommet, ja. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Vi har Monty. Monty på vej ind ved bedroom. Yes. Ja, han står nu, Mathias. Du kan hit den over, Mathias. Du kan hit den over. Så bliver jeg skudt. Big window. De har en i banner derude. Altså, jeg kan ikke tagge ham, Mathias. Kom mig ind nu, Monty. Og smadrer... Han er inde med Monty, Monty inde. Gå ind til bordforbebord, bordforbebord, Monty. Planter, planter, Monty, Monty, planter. Han er nakket. Fint, så ligger bomben derinde, bomben ligger derinde. Top right, top right. Cover me, reloading! Kick bedroom, Philip. Jamen, jeg venter bare på din, de skal gå fra. Det var her. Det var attic. Ja, der er en attic. Jeg har, jeg kan også, jeg kan også se attic. Jeg kan se attic også. Jeg fik big tower. Where white no? Eller attic, attic, ja. Attic. Ja. Fuck, man. Så er stadig bedroom. Bedroom attic. Ja. Så er bare skjoldet. Jeg kan ikke se attic. Ja. Vi ser dem begge to. Han står tæt. Han står tæt. Helt op mod væggen, helt op mod væggen står han. Bare køber ud. Jeg har den ikke inde. Ja, det er bare en piger. Friendly, last operator standing. Det er bare en ikke inde endnu. Det er bare en inde nu. Pusher, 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 pusher. Fuck me, man. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Ah, lort. Jamen, det må vi ikke... Nå ja, jeg skulle ikke have været død. Jeg skulle ikke have været død. Jeg skulle ikke have pushet frem, bare ventet. Jeg vil stadigvæk slikke Nords bold, så, vi, så kan vi være mere enige. Om jeg kan sagtens give bold skylden. Jamen, er det ikke bare det, vi gør her? Det tænker jeg, altså... Fint, det er meget nemmere. Ja, så er der heller ikke også. Monty fik lov til at gå så langt ind, at han kunne skyde på tværs og skyde mig om bag skjold. Ja, det må du tage med bold. Det var bolds skyld. Ja, det er bold. Jeg sagde bold, han kunne give den C4 over, men han magte ikke sin opgave.